Hej alle sammen, og velkommen til den her Fortnite-video med Alexander. Og hey. I dag skal vi spille noget Air Royale. Det har nok ikke udtalt rigtigt, men det jeg håber, det bliver sjovt. Er du klar? Ja. Okay. Hvor mange kills tror du, vi får? Vi får nok... Jeg tror easy for 10. Easy 10 kills. Easy 10? Ja, easy 10, easy 10. Okay. Se, jeg har været på den der level grind. Jeg får level 35. Jeg har ikke spillet så meget. Ja, heller ikke. Ellers vil jeg nok være level 100 jo, altså. Jeg fandt en af de der guldcoins. Er de sjældne? Guldcoins? Ja, ja. Så nogle af dem skal du bare samle på. Jeg har sådan 3.000, snart 3.000. Nej, ikke guld, bare guldcoins. Ja. Har du fået noget? Okay, fuck det lagde lige der. Nej, det lagde ikke for mig. Det kører sådan... Hey, jeg kører en... Jeg kører en dejlig easy 120 fps. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg skruer op. Ja, det er mig, der starter. Hvis du siger, du vil have, at jeg skal starte, så skal du okay. Jeg kan ikke... nej, det... mit game, jeg kan ikke gøre noget. Du skal gå efter kisten. Okay, hop ind, mit game, jeg kan ikke gøre noget. What the fuck, hvor højt? Det ved jeg ikke! Den stoppede bare med at virke. Nej, Jacob, hvorfor? Hvad fanden har du crashet? Oh shit, det lagger, lag spike også. Okay. Jeg kunne ikke gøre noget, seriøst. Jeg kunne ikke rykke rundt. Okay, hvorfor alle folk kender, nu skal jeg nakke nogle folk. Jamen, bare gå efter for... Ja, der er golden. Var han. Pisse. Er der nogen derovre? Hvad skal du? Åh, det er free run burst! Åh, oh, det er fede af. Hvor er jeg godt for bare ude for? Åh, Jacob, vi er skadet. Det er bag os. Det er der. Nå, fint. Nu skal vi bare lande her og så bare... Okay, det var lidt min skyld det der, fordi jeg ikke kunne styre den, åbenbart. Den var stuck, og jeg kunne ikke dreje eller noget. What? Okay, skynd dig op. Jeg kan ikke gøre, jeg hænger fast. Jeg vil dø. What? Hvad er det for et spawn, det der? Det er ikke. Okay. Bare rundt. Jakob, har du dit egen fly? Ej, vi dør nu. Igen. Sådan der. Hvorfor fanden dør vi hele tiden? Vi kan ikke få lov til at komme ind. Hvorfor respawner den herud? Nå. Okay, vi tager bare et nyt game. Det er der, du var ikke. Ja, okay. Vi cuttede bare lidt der, så nu er vi tilbage igen. What? Ja. Okay, så vi hopper ind i den game her. Nu her. Her er en bælte. Okay, kør. Prøv den flyv, din kan. Okay, jeg kan, den kan ikke flyve, så du styrer, mand. Ja, den kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget. For satan, vi er allerede hårdt om. Vi kan ikke flyve. Det er fordi, jeg kan... Der er en glitch. Jeg kan ikke, det er lige meget, hvor hårdt jeg tror, så styrer den ikke. Ja, jeg sidder over her. Bare ikke den lille. Er der en lille? Nå, pisse, bitte. Nå. Er der en rød eller et eller andet derovre? Ja, bare lige der. Vi bare kan holde os. Jo, det er bare det. Jeg har bestemt også med dyrtyk. Må jeg lige prøve at se, om jeg kan styre igen? Jamen, jeg lander på. Jeg kan bare lige gav dig gold. Jamen, så er vi igen det. Oh. Nej! Tog den! Ja. Må jeg prøve at styre igen? Ja. Okay. Nej, okay, jeg kan stadig ikke gøre noget. Hop ind, mand. Okay. Hvorfor kan jeg ikke gøre noget?
Virker det ikke lidt mærkeligt? Jo. Der er mange ting, der er awesome. Look. Åh, vi kunne skille på en lille meter. Ja, ja. Prøv det. Op, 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 op! Hvad ude i det? Åh, look, der står healing. Åh, okay. Oh, shit. Det hjælper ikke så meget. Nu er jeg næsten død, og nu er flyet i brand. Jamen, det er det, jeg prøver ligesom under i os. Jeg kan skyde dem. Bag, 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 bag! Jeg kan ret op. Helt ret op. Pis. Kom op. Op, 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 op. Helt op, helt op. Kom op. Åh, sådan der. Look. Slå din demo ud, og slå din demo ud, og så prøv så, om du kan stå i et træ. Kunne jeg flokke? Dang, hvis vi kan blive stok i et træ, så vinder vi. Nej, det kan man ikke. Men så om du bare rammer noget selv. Nej, nej, jeg kunne nærmest stå i træet, måske. Okay, ah, du styrer godt. Åh, vi skal ind i zonen, vi skal ind i zonen. Nå. Kig på mappet, og så prøv at se, vi skal ind i zonen. Jamen, det er jo godt. Hvor folk er den? Ja, nu. Åh, jeg ramte en af dem. Nej, den er mig. Jo. Vi kunne bare sætte flyet i auto. Kan man sætte flyet i auto? Jamen, du kan også skyde den fra, jo. Men bare prøv at se, om jeg kan flyve der nu. Ja, fordi det er virkelig lidt mærkeligt, at jeg ikke kan. Og jeg er en pistol, mand. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan spamme pistolen. Ja, vi kan virkelig spamme. Der er to lille af. Please, please. You got it, you got it, you got it. Ja. Åh, machine gun. Okay, down, up, down, up. Åh. Åh, den brænder bare skud med det fucking grineren. Op, op, op. Skud, bare skud. Og hurtigt, bare skud. Du kan kigge bag. Jeg vender rundt. Og så tager vi sgu lige turen opad. Jo. Åh, det skal køle af konstant, den her jo. Konstance. Kom on, den kan køle af. Hvorfor skal den hele tiden køle af? Der er nu tilbage til os. Fuck, det her. Så nu er jeg bare lige at få... Den skal bare køle, den skal bare køle hele tiden. Åh, oh, det er dynamit, dem her. Åh, oh, det er healing, det er healing. Og oh, vi er ingen... Nej! Du kørte under den, lav et loop, det loop, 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 loop. Nej, den... Jeg kan ikke køre den særlig godt lige nu. Fuck! Jeg kunne slet ikke gøre noget, dengang jeg styrede. Okay, vi springer den. Altså... Nå. Pis, ikke også? Sækker vi noget? Vi har et fly tilbage, vi har det her fly her tilbage. Kom ind i zonen. Ja. Kan jeg lande på en sten? Jeg håber ikke, jeg starter i den, fordi så dør vi. Åh, oh, det gør vi, det gør vi. Åh, oh, ja, jeg kan flyve den! Er du i? Ja, sådan der. Okay. Nå, styr, styr, styr. Jeg tror dem der, de rammer fandme godt. Hvordan bruger jeg den der granatlån? Down! Hurtigt! Down! Skud nu! Giv den boost down! Max down! Max down! Max down! Fuck, fuck! Det er min den der, det er min den der. Åh, vi tabte den. Kom igen. Vi tabte nu. Dang it, jeg kunne ikke lande på en sten. Skal vi ikke bare spille noget duo nu? Jo, men er videoen også ved at være til der 10 minutter, så... Så jeg tror også, vi skal til at runde af der. Jo. Ej, det er fandme dig, der parer lige. Okay. Så tak for i dag. Og husk at subscribe, like og kommentere.